Mit navn det er Jeppe. Jeg kommer fra Smørum, jeg er 24 år gammel, og jeg elsker at samle på plader. Jeg tror, at det hele kommer fra min far, fordi at han selv har samlet rigtig meget på plader. Han har flere tilbage fra 80'erne og 70'erne og 90'erne. Og han startede ud med at give mig nogle forskellige plader og sådan noget, som jeg kunne lytte på hans pladespiller, indtil jeg fik min egen. De plader, jeg har flest af, er nok hiphop, men jeg har også meget fra alt fra Dua Lipa, The Weeknd til Dire Straits og Genesis og Eagles. Afspejler nok også ret godt, at jeg har en meget bred musiksmag.